What up, guys? Jeg skal på kanotur sammen med this thing right over here. Det er vildt godt vejr lige nu. Som i perfekt vejr. Så over på kano. Like, jeg ved ikke, hvor godt I kan se det på kamera. Men I kan i hvert fald høre det. Det regner fucking meget. Vi har jo selvfølgelig været så kloge, at vi lige at sætte os under det sted, hvor der rent faktisk er hul i taget. Det kan vi godt rykke os. Ja, det kan vi godt, for der sidder ikke nogen andre her. Kan jeg vide hvorfor? Jeg er en desperate need over smøg lige nu. Jeg tror, det er stoppet med at regne. Så der kommer tordenvejr den dag, hvor vi skal over Julesø, søen ved Himmelbjerget. Og det er rimelig slemt, fordi vi skal direkte over. Vi skal over en anden sø på, jeg tror det er anden dagen. Men der skal vi, altså søen er her, og der skal vi bare lige, der skal vi køre et lille stykke af det. Så Julesø bliver værre, især hvis der er torden. Og det bliver der nok. Og vi kan ikke styre båden lige så nemt, fordi 1. flere bølger, 2. kæmpe store både, der ikke rigtig kan se os. Og det værste er det, 3. der er svaner med unger, og vi kan ikke styre væk fra dem særligt det. Det er det, der er skræmmende. Jeg har været ved at sejle ind i en svømmefamilie, fordi der var storm, men det har begge gange været på Tangesø, hvilket er meget værre. Jeg hader Tangesø, det er den værste sø i verden. Det er fucking løgn. Hvorfor er hun i Billund? Hvordan kan du køre forkert? Hvor har broken GPS? Min mor kørte. Okay, vi er ved Gudenå Camping, og min far kørte op til Silkeborg. Min mor kørte til Billund. Han er ikke nået derop endnu. Han er der om sådan 2 minutter, men han er ikke nået op i Silkeborg endnu. Og jeg ved ikke, om mor har skrevet til min far for at nævne, at hey, forresten, jeg er en helt anden ende af Danmark. Hvor hun er i skala. Kør til København. Nå, hvad? Skulle vi ikke derhen? Hvad fuck? Jeg ved ikke, hvor meget jeg kan filme lidt telt, men griser død. Vi er ved Gudenå Camp. Hvorfor skal jeg til Guding? Gudenå Camp er vi landet ved nu. Og det har været lidt en op- og ned tur. Meget hyggeligt, men det har regnet, og så solen skinnede, og så det regnede, og så solen skinnede, og så det regnede. Og vi er meget trætte nu. Så vi er meget trætte, og jeg ved ikke, hvor meget længere jeg kan holde den her telefon, fordi min arme er smadret, og min skulder er smadret, og jeg er ikke vant til det her. Altså, why be a bodybuilder when you could go caning? Jeg fik skåret dig! Telefon til ladning. Nej, fordi det huskede mor jo selvfølgelig at sige til ham. Jo, bro. Shit. Den er død i morgen. Den har kun 20%. 16. Jeg ved ikke, hvor meget mere spændende der er. Jeg tror snart, vi går i seng. Fuck, du er så død, når du bare ligger der. Og det bliver skær, hjælper mig ikke. Filmer du, eller kigger du på videoen? Filmer. Du skal lige bare lige ham på en turn, som du gjorde lige før. Det var en ord. Okay, guys, jeg vil sige godnat herfra. Så vi er ankommet til en anden camp, og det var meget hektisk at komme hen, og vi var lige ved at falde i vandet mega mange gange, for der var så fucking meget strøm. Chris er lige ude og gå tur, fordi bro har stadigvæk nok energi, eller jeg er smadret. Og jeg bliver ved med at se, jeg bliver med at crusty på, hvad det er, der går. Jeg er vildt træt nu. Og der er vildt mange små børn over det hele. Jeg kan godt lide børn dække det. De lammer lidt. Men det er meget hyggeligt. Og nu venter jeg lige bare på at skulle sove. Jeg skal åbenbart med ud i et fugltårn. Virkelig ikke lyst, jeg vil bare gerne sove. Gør liv. Kan I mærke på, hvor meget jeg gider det her? Jeg gætter på, at I godt kan mærke, hvor meget jeg kan med. Hvordan er du så hype omkring det her? Jeg tror, vi gik en lille omgang. Ikke en stor en, men en lille en. Derovre.
Ja, vi skal sejle over det her. Gud. Altså ikke det helt vel. Men vi skal sejle over det. Jeg er virkelig træt. Når vi kommer derop, så kan det være, at jeg kan vise dig, hvor vi skal sejle over. Fedt. Det derude er det åbenbart noget, vi skal sejle over. Det derude. Det er noget af det. Ikke særlig meget. Julesøen bliver værre. All jokes aside though, det er faktisk virkelig hyggeligt herude. Sådan vildt hyggeligt, udover jeg er virkelig træt. Prøv at se alle de her cool fugle, man kan se herude, hvis man går op i det. Okay, det er så om vinteren, så det tæller ikke rigtigt. Vi har sgu da set isfugle alligevel. Men det er jo så heller ikke herude. Det er også her. Men ja, men de kommer ikke særlig ofte nogen steder egentlig. Det er jo utroligt. Det er jo de der bjerge her. Nej, det er Danmark. Jo, men prøv at se. Bjergbjerg. Det er jo ikke nødvendigt. Vi er i Danmark. Det er fladt. Yeah. Jeg ved godt, vi har... Det er jo en stor nok sø, der strækker sig helt vildt langt. Men jeg er rimelig sikker på, at vi bare skal sejle derover. Nå, det kunne jeg være. Hen ad siden. Ja. Vi skal ikke sejle hele over. Det gør jeg ikke. Det gør jeg heller ikke. Så status er lige nu, at der er rigtig mange små børn ude foran. Og de bliver ved med at sådan slå på teltet. Ja, det skal de ikke. Nej, det skal de ikke. Jeg er klar på, at du går Karen mode, så bare går der ud og... Jamen, jeg kommer til at sige det til forældrene, fordi de skal ikke lade børnene gøre sådan noget pis. Vi ankom til Skyts Camping og været i bad, sådan noget fucking lækkert. Og nu vi har lige siddet og spillet spil, og du blev ved med at fucking vinde. Og fucking irriterende. Jeg har vendt i både held og kærlighed. Og du har ikke i nogen af dem. Nu vil vi lægge os til at sove, fordi vi er både trætte, og vi skal hjem i morgen. Jo, far er blevet pissesyg, så nu bliver vi kørt hjem i en taxi. Eller han gør. Vi tager bilen, men ja. Ja, altså han kommer med bilen. Han tager ikke en taxa hele vejen hjem til Vejle. Nej. Men han tager en taxi fra her til Silkeborg. Og så kører han herhen, og så kører vi hjem. Næsten. Vi skal lige forbi Tørring først. Ja. Fordi jeg har været verdens største pestilens. Udover mig. Ja. Ja.